Noget være med jer, og fred for Gud, vor far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til denne digitale julegudstjeneste fra Lindeskovkirken. Lad os bede sammen. Himmelske far, fordi du lod engle fortælle julebudskabet for de fattige hyrder på marken, og fordi de fortalte dem, at de ikke skulle være bange, men glæde sig, fordi frelseren var født, beder vi dig. Lad din hellige ånd drive al frygt ud af vores hjerter, og væk den evige glæde i os. Og skulle vi være fattige, forladte eller bange, lad os da finde trøst og glæde ved, at vi har din søn Jesus Kristus, som blev menneske for vores skyld, for at hjælpe os mod døden og alt ondt, og give os det evige liv. Han, som med dig, lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Denne hellige lektie skriver profeten Esajas. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jublen stærk. Du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten, som man jubler, når man deler byttet. For det tyngende å, stangen over deres skulder og slavefodens kæp brækker du som på Midjans dag. Hver støvle, der tramper i larmen, og kappen, der er sølet i blod, skal brænde, så fortager sig ild. For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfar, fredsfyrste. Stort er herredømmet. Freden uden ophør over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfæste det og understøtte det med ret og retfærdighed fra nu af og til evig tid. Amen. Som ligger i dit skød, er verdens frelser, men han er himlens glød. Han skal fri dig ud, han er søn af Gud. Immanuel, det barn vil byde mørket trods. Han er det sande lys. Jæger mørket bort. Trængslens tid er end. Lysets barn er sendt. Immanuel. Frelser vi har ventet på. Et lys så klart som sol ved nat. Det sorte mørke flygter opret. En lyd af englesang. Smuk som sol. Se en glæde stor, frelseren.
min favn. Emmanuel er det hans navn. Han er uskyldighed, fyldt af himlens fred. Ord fra englens røst, gemt til håb og trøst. Emmanuel. Frelser vi har ventet på, kom råb det ud, det barn er Gud. Kom fald på knæ for krybens fod, stjernen viser vej. Gud forbarmer sig. Frelseren er her. Gud er kommet nær. Emmanuel. Gud er med os. Himlens konge. Så vi har ventet på, dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien, og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Da stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede over dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk hersker, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Jesus, I en krybbe.
Jesus, vi kan være så optaget af vores egne numre og forstillelse. Riv os ud af det. Åbn vores øjne, så vi ser vores egne løgne og ser din kærlighed. Amen. I disse dage er risikoen for forstoppelse stor, og med den tiltagende mængde af breaking news om omikrons fremgang og endnu en tur i restriktionsmøllen, kan man nemt blive ramt af en kvalme meget lig den, der kommer oven på den ekstra portion risalamande, som man ikke skulle have taget. Men fortvivl ikke, kære tilhører. Denne prædiken vil være lige så coronafri som en, der har fået sit tredje stik, det vil sige næsten. Og ligesom det tredje stik kan denne prædiken måske godt gøre lidt ondt, ligesom bivirkninger som hovedpine, svimmelhed og kvalme muligvis vil indtræde. Men bare rolig, der skulle meget gerne være en mening med galskaben, der viser sig efter den første svige. Denne prædiken vil være coronafri, for jeg vil gerne tale om en anden og langt mere alvorlig pandemi, som har hærget verden i det forgangne år, og som ikke har fået meget omtale. Ja, den har ikke engang fået et navn. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men ting har haft det med at blive væk i det forgangne år. Jeg tror, det skyldes en virus, som man måske godt i første omgang kunne tænke, så var en slags demens, men nok bare nærmere i familie med menneskelig forfængelighed, inkompetence og idioti. Muligvis kommer denne virus fra Amerika. Det er endnu ikke afklaret, men den 6. januar viste den sit grimme ansigt i Washington. Den havde luret et par måneder, hvor præsident Goodluck havde gjort opmærksom på de mange forsvundne vælgere og stemmesedler, altså ikke de sortes, men hans fans. Tilsyneladende mente en folkemængde, at de måtte alle sammen, at de måske alle sammen befandt sig i Capitol, så de stormede bygningen, raserede den, men fandt dem ikke. Om ikke andet var al sund fornuft og rimelighed, der forsvundet den dag. Men denne storm afslørede vel i grunden også et alvorligt forsvindingsnummer i det amerikanske, men også i mange andre vestlige demokratier, hvis ikke alle. Denne moderne pjalte her var nemlig mere end noget andet et udtryk for, at repræsentationen er forsvundet. Der er fra de politiske tænder masser af varm luft om klimaet. Hvert et bogstav, der måtte kunne knytte sig til LGBTQI osv., har sine fortalere og forkæmper. Men den jævne mand, der ikke er offer for andet end udviklingen for globaliseringen og dens udhuling af den vestlige arbejderklasses muligheder for at forbedre levevilkårene, hvem repræsenterer ham? Udover præsident Goodluck og de andre populister. Det er selvfølgelig ikke et stort problem i Danmark, kunne man sige. Men også her til lands er der vel en risiko for, at vi har eller får en politisk klasse, der er langt væk fra manden på gulvet, trods ihærdige forsøg på at vise andet i Instagram-feedet. Måske er det netop den følelse, der virkede som motor i konflikten omkring sundhedspersonalet. I år forsvandt sygeplejerskerne fra deres arbejde. Sygeplejersker er forsvundet. Mink og sms'er er forsvundet. Og i den sidste sag må der da være en lille trøst for alle dem med sølvpapirhattene. For det kan da godt være, at kineserne og amerikanerne overvåger os, men vores egne myndigheder evner det angiveligt ikke. Året 2021 var også året, hvor de vestlige tropper forsvandt i Afghanistan. Efter 20 år måtte man konstatere, at landet er et hul, der kan opsluge alt den gode vilje, alt det blod, sved og tårer og alle de penge, det skulle være, det bliver ikke bedre.
Selvfølgelig, siger kynikeren, når befolkningen tror, at menneskerettigheder er en by i Rusland, hvor de jo heller ikke trives, mens deres forhold til kvindesagen får blåskjorterne fra TV2 til at fremstå som en flok duksedrenge. Og så er der endelig den tavse halvdel gemt bag burkaen. At styre det land er som at løse cirklens kvadratur. Hertil kræves måske et paradoks af middelaldermænd med julemandsskæg og kalasjnikovs. Det må tiden vise. Vestlige tropper forsvandt i hvert fald, og det medførte selvfølgelig nogen snak, mens evakueringerne stod på om spildet af kræfter og blod i 20 år. Men forbløffende lidt om dem, som vi lod forsvinde i glemselen, Afghanistans piger, kvinder og mænd, som havde sat deres håb til os. Det havde vi alt for travlt til at forholde os til, for Danmark var optaget af den vigtige sag om pigers ret til at gå med bar mave på en skole i Vejle. Et tweet om, at Taliban, der vist havde indtaget Vejle, viste med al tydelighed, at proportionssansen helt var forsvundet. Oven på en veritabel shitstorm forsvandt skolebestyrelsens beslutning og dermed stoffet fra maveskindet. Henfarende slægter af feministiske formøder må have jublet på deres himmelske femølejre. Tilbage bliver bare spørgsmålet, om det mon var klogt ikke at lære børn og unge, at en arbejdsplads og dermed også en skole altså godt kan have spilleregler, som også gælder påklædningen, og at ens frihed til at udtrykke sig muligvis til tider må gemmes til ens fritid. Vi gør vores børn og unge en tjeneste ved at lære dem, at individet af og til må træde i baggrunden, for at ikke-fællesskabet skal forsvinde. Vi gør ikke os selv en tjeneste, hvis der kun er prinsessen på ærten til at tage over, når vi andre bliver gamle og affældige. Ting har haft det med at forsvinde i 2021. Men alt tyder på, at virusen er af ældre dato, for det samme skete året før og året før igen. Måske er denne virus, denne forsvinden af ansvar, af proportionssans, rimelighed og medmenneskelighed, gammel som menneskeheden selv. Måske er denne virus i virkeligheden det, vi i kirken kalder for arvesynd. Arv, fordi det er umuligt at komme udenom. Det ved alle med bare en smule selvindsigt. Oftere end vi vil være ved det, ligner vi de forældre, vi ikke vil ligne. Ligesom vi har det måske med at hænge fast i gamle reaktionsmønstre og tanker. Det er derfor, verden grundlæggende ofte ligner sig selv, trods nye landvindinger og trods alle gode intentioner. Måske derfor starter Bibelen også med en række forsvindingsnumre. Guds regler og autoritet forsvandt, da Eva spiste af træet. Menneskelig integritet og ansvar forsvandt, da Adam gav aben videre til Eva for sit fald, og Eva igen tørrede den af på slangen. Mennesket prøvede helt bogstaveligt at lave et forsvindingsnummer, da de skjulte sig bag blade og lånte fjer, fordi de var flove over, hvem de var. Ja, de gemte sig for Gud, da de pludselig så ham som fjern og fremmed og farlig. Disse forsvindingsnumre slår som skabeloner for Bibelens, verdenshistoriens og det enkelte menneskes mange forsvindinger. Vi sætter alt for ofte os selv før fællesskabet. Vi løber alt for ofte fra ansvaret. Vi skjuler os bag facader, og Gud er blevet væk for os. Derfor giver det heller ikke mening at udpege nogen til at være særlige syndere. Jo, de ansvarlige skal naturligvis bære deres ansvar, ligesom de inkompetente skal grilles. Men du og jeg er helt grundlæggende ikke anderledes og bedre end dem. Hvis du tror, at du er et bedre menneske end dem, så vil jeg sige, at du ikke er meget bedre end Adam, der havde så travlt med at pege på Eva. Forskellen på dig og alle dem, vi kan udstille og pege fingre af, er, at alle kan se, hvad de gør eller har gjort. Forsvindingsvirusen er et menneskeligt vilkår. Hvert et menneske fødes til det. Det er en arvesynd. Og så alligevel var der et enkelt barn, der skilte sig ud. Han fødtes uden denne arvesynd. Og det var det lille barn fra krybben i Bethlehem, hvis fødsel vi fejrer i disse dage. Jesus Kristus var uden den virus, som mennesket bærer i sig. Han satte ikke sig selv først, men kom for menneskehedens, for fællesskabets skyld. Han døde for at bære verdens synder. Ikke sine egne,
men dine og mine. Han kom for at kalde os ind til fællesskab med hinanden og med Gud. Du skal elske Herren, din Gud, af hele dit hjerte og hele din sjæl og hele din styrke og hele dit sind og din næste som dig selv, prædikede han. Han tog ansvaret på sig. Ja, han gik op på Golgata og døde menneskets død og bar vores dom, for at du og jeg ikke skal bære på det. Ja, Gud blev et menneske, Jesus Kristus, for at gå ud i verden og finde det menneske, der blev væk for ham, dengang i Edens have, da Adam gemte sig. Han kom til verden for at finde sit menneske og kalde det ind til fællesskab med ham igen. Kom til mig, sagde Jesus, og enhver, som kommer til mig, vil jeg ikke vise bort. Han kom til verden for at Gud ikke skal være fjern, fremmed og farlig for dig, men at Gud må være kærlighed, som apostlen Johannes formulerede det. Jesus kom til verden for at give dig en ny start som menneske, et nyt menneskeværd. For dit værd skal ikke være målt på din facade eller det skjulte fjer, du gemmer dig bag. Dit værd er ikke givet af alt det, du i forfængelighed måtte præstere. Det er alt sammen i grunden latterligt, for dit værd har du i kraft af den kærlighed, han elsker dig med. Han kom til dig som barn i krybben. Her dur ingen forstillelse. Det lille barn i krybben skal du blot tage op og tage til hjerte. Det er det, han ønsker, at du skal gøre. Han ønsker, at du skal finde ham i krybben i denne jul. Og ikke mindst finde hans tilgivelse og den kærlighed, der overgår enhver forstand. Den kærlighed, der siger, at du menneske med alle dine forsvindingsnumre er elsket trods alt. Elsket præcis som du er. Så derfor glædelig jul. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, således også nu og altid og i al evighed. Amen. With the beauty of this birth came the renewal.
so, so wonderful for everyone. Within a stable so long ago, the time of winter, the time of snow. Lad os alle bede. Evige Gud, der har al magt, Jesu far og vores far, vi ærer dig og takker dig, fordi jeg vil kunne høre julens glade budskab. Vi beder dig, at du vil give os Helligånden, så det vi har hørt må bære frugt i vores hjerter, og julens glæde og budskab må blive bredt ud i verden, også af os. Og giv os en gang, når vi ikke længere skal være her, at synge din lovsang sammen med englene i dit evige rige, hvor du med Sønnen og Helligånden regerer fra evighed til evighed. Amen. Lad os bede Fader vor sammen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.